Hvad kan man kalde en ædru grønlænder? Japaner. Men de er blevet meget insisterende. Nu har de fået små øloplukker med og går og gør folk tjenester. Så jeg skal ikke åbne en flaske, så har jeg ret til at komme og stjæle den fra dem lidt. Og det er cool nok, fordi de er jo, altså... Det er jo på en måde, flaskesamlerne er den menneskelige udgave af myren, ikke? De tjener et eller andet oprydningsformål, man ved, de helst skal være der. Alligevel har man bare lyst til at trampe på lortet og hælde over med kogende vand, ikke? Jeg synes, det har været en skøn sommer. Det er jo dejligt, når vi er ved at være forbi, fordi så kan de der loppemarked Johns fuck af. Jeg synes, der er alt for meget af det der loppemarked. Altså, man går alt for højt op i, at folk kan sælge deres gamle brugte lort. Når folk har taget nogle ting med, der må være virkelig svære at sælge. For eksempel sådan nogle tosser, der har 3-4 gamle sort-hvid grundig farvefjernsyn med, ikke? Så hvis der lige skulle komme en jubeltøjs forbi og sige, det er sgu godt tilbud, det vil jeg... Du har ikke en pose, der passer? Jeg kan godt have det, jeg bor lige ude i Valby, så det er fair nok. Du giver mig dit ord for, at det virker. Jamen, det må være næsten lige så godt, selvom du har postjakke med medaljer på og midler i skægget. Det kan jeg godt se. Men så har vi de der vinterloppemarkeder, der rykker indendørs. Det er jo ikke loppemarked. Det er jo folk, der formidler andres brugte lort. Hvad kalder man lortepusher. Det er det, de hedder. Yes. Hvad er problemet med de her folk? Og deres optimisme. De regner med, det er bare et spørgsmål om tid, før der kommer en eller anden galning løbende op til disken og siger, hvad skal det her sætte ben til en Lego-høvding koste? Men brugt tøj, der sætter jeg filen fuck med grænsen. Det er fair nok, hvis det er fordi, man vil spare nogle penge. Ligesom man kunne i gamle dage, kunne man få et par bukser for en 10'er. Men det kan man jo ikke mere. Brugt tøj koster efterhånden lige så meget som nyt tøj, og nogle gange mere. Hvad er det for en trang i folk, der står frem i en eller anden butik og siger, det er sgu på lækre jeans. Hvis du har med duften af en anden mands skridt, vil jeg godt give lidt ekstra. Det fatter jeg ikke. Og folk siger, nej, det er jo nyvasket. Det er lige meget. 750 kroner for en bægbrun hummeltrøje med et falmet gajol-logo på ryggen. Der må være grænser for galskaben. Det har været vildt lækker engang. Jeg har Gita Nørby også. Hende vil jeg ikke give 750 kroner for. Og heller ikke, selvom hun var nyvasket. Okay? Kan ikke fordrage folk, der siger, fra børn og fulde folk skal man høre sandheden. Kommer an på, hvilken sandhed man er ude efter, og hvilke børn eller fulde folk man spørger. For fra børn og fulde folk skal man høre en masse lort. Børn, glimrende eksempel. Nå, lille Paul, hvad er meningen med livet? Regnbueis? Nej, det er pænt forkert. Og fulde folk, de er til at stole på. Jeg knækker mig ikke i din bil.